Hej, det er mig, Marvin. I dag skal vi explore nogle steder. Nogle creepy steder, jeg kender i Danmark. Jeg kan ikke lige sige navnet, fordi jeg ved overhovedet ikke, hvor jeg er. Jo, jeg er i Horset, men jeg kan ikke sådan, at der er mig. Så skal vi nu gå til den sted. Den er en lille smule langt væk. Men nu går vi. Der gik nu bare nogle mennesker. Og så, ja. Okay. Hvad synes I om Buddha er en god person, eller nej? Jeg synes, han er ikke. Han har jo gjort mange onde ting. Det er sådan tilbage på, hvis jeg når var 31. Så vi snart nåede der. 100 meter er det væk fra mit hus, eller jeg ved ikke hvor meget, eller 200, eller hvor ikke. Men spørg så min mor, hvis I gider. Jeg ved, spørgsmål. Så var det. Ja. Vi er nået. Det er en ret gammel stad. Jeg er bange for at gå der. Fordi ingen giver så bevæge sig ingenting. Det er fandme mærkeligt. Jeg er bange. Det er fandme creepy der. Har du set det? Dernede. Det her. Synes jeg. Jeg gik der, og så jeg gider ikke mere. Jeg skulle hoppe ned til det. Nu skal jeg ikke gøre det. Jeg er lige smule bange. Nå. Jamen, jeg er helt irriteret lige nu. Jeg har ikke engang sko på. Hold da kæft, jeg er bare klog. Nå, men... Ja, og please subscribe til mig og like. I må gerne bare subscribe, det er bare fint. Jeg hørte den. Der gik lige en bil, men det var mærkeligt, jeg hørte. Fuck! Okay, hørte I det? Det er fandme creepy. What the fuck? Fuck, jeg er tæt på den der sted. Jeg tror, jeg skal løbe væk til hjem nu. Jeg tror, jeg skal hjem nu. Så jeg skal med noget. Wow, jeg gider ikke lige gå der. Hvad er det her? Egentlig for noget indeni. Kan I se indeni? Sådan der. Så kan I se. Skal jeg kigge på i videoen, hvad man kan se indeni. Det er creepy. Måske kan man se noget indeni. Det er ikke noget, hvis man går derovre. Jeg synes, det bliver varme i Danmark. Vil I så blive? Der er nogle mennesker, der er protektor, så skal jeg noget med mig. Det kan jeg godt høre. Og lille. Fuck, run. Fem run. Jeg falder ned på jorden. Løb, løb. Det var i Tindrupvej, hvis I vil se det. Gå der. Jeg laver en part-2-video om det. Og jeg gør det der samme sted. Så skal vi gå helt over. Mig og min far til Aarhus, så skal vi lave noget andet.
Så skal vi også explode star. Run. Og please subscribe. Jeg har kun ikke så mange subscriber har jeg. Please, det vil hjælpe mig. Så jeg er nået til mit hus. Jeg fandt mit løb. Eller hvad er der? Men jeg så mine fingre. Men og det var bare en kat. Så for helvede. Katte er ret farlige. De er ret scary. En gang en kat var ved at de gjorde sådan, at jeg kunne se min skelet, men det sådan, de gjorde sådan til min arm, altså, som de slog mig, sådan, de revnede i mig, skal vi sige, så gik der meget blod, altså, det gik fandme ondt, når jeg var lille. Nå, men jeg er fin noget hjem. Okay. Jeg tager lige noget til at protect mig lige. Så gør vi der. Og den næste video, jeg laver i morgen, det var noget med at spille Fortnite. Dengang skal vi spille Fortnite, så skal vi gøre alting. Det var jo mig. Det er fandme farligt det her. Jeg håber... Wow. Jeg tror ikke lige komme så tæt på mig lige. Hvad er I team hund eller team katte? Jeg er team katte. Nej, ikke kat. Jeg er team hund. Men katte er bare skrald. Katte er ligeglad. Hvis du køber en kat, de er bare ligeglad med dig. De vil bare have mad. Det er hun ikke. Wow. Nå. Jeg er fin. Rigtig. Nå, vi snakker noget. Nå, det var ikke mig. Jo, det var mig, der lavede det der lyd, men ja. Jeg får bare creep jer ud. Jeg har min gun. I have the gun. Jeg kan ikke skyde over den. Jeg er fandme dum. Jeg skal bare slå med den. Det går ret ondt. Ja, det gør det. Er vi noget? Det er mig. Okay, bip. Nå, I er færdige med videoen. Og så skal jeg nu hjem, og så kan jeg putte min... alting. Men, ja. I kan godt join Hornslet-klubben til fodbold, fordi det var jeg lige til fod, så skulle jeg huske at sige til dig til ham, fordi jeg tænkte på det. Og det vil være meget rart, så kan jeg møde en af mine subscriber. Nå. Ses.